I dag tager vi en tur til Finderup i Vestjylland, hvor vi møder en gruppe drenge, der virkelig har benzin i blodet. De er ukuelige og bruger år og tusindvis af timer på at bygge en traktor, der skal konkurrere i 2500 kilos klassen i traktorpulver. Disse drenge accepterer ikke nederlag. Når de falder, hopper de på hesten, eller rettere sagt traktoren, igen. De vil gøre sig gældende i Danmarksmesterskabet, og de jagter en sejr, som bestemt ikke kommer nemt blandt de andre seje drenge i gamet. Det er en historie om passion, dedikation og en vilje, der aldrig giver op. Vi er tilbage ved Team Oil Addicted i Finderup i Vestjylland. I Finderup er der et familieforetagende lidt ud over det sædvanlige. Her ligger en smede- og VVS-forretning, der arbejder med meget mere end tagrender og plæneklippere. Her har nemlig Team Oil Addict hjemme. Det er et familieforetagende bestående af far og to sønner. Det var en dieselmotor fra en DAF lastbil, og så med en bagtøj fra en bus, og en gearkasse imellem, og så nogle hjul fra en stor grønhøster ud fra tørcentralen, vi fik sat sammen til at kunne ligne en traktor, og så kørte vi 25 med det. Det er jo sådan set det, der gjorde grundstenen til, at det var interessen for pulling, der var vækket. Jamen, det startede jo en del år siden med at hjælpe til inde ved min storebrors traktor. Den her startede jo med op med, at vi begyndte at renovere på den motor, der sidder her i, fra Davidnien. Goddag. Det er Dennis. Hvad så, hvordan går med tandhjulene? Når de er færdige endnu, perfekt. Jamen, det kommer vi så hente. Vi går og bygger lidt traktor. Som I kan se, så er vi jo ret godt på den her efterhånden. Og så har vi sådan set bygget en miniprodukt til min lillebror, så derudover en mere. Og vi har haft en sabbatsæson, og samtidig med det, så har vi gået og bygget på den her. Team Oil Addicted bygger to helt nye traktorer. Den her i 2500 kilos klassen og en mindre i 950 kilos klassen. Vi følger arbejdet på værkstedet og alle de udfordringer, de møder der. Og så skal vi selvfølgelig til slut se, hvordan det går, når de kommer i konkurrence på arenaen. Autolakeren maler omhyggeligt de små skader på traktoren. Hver eneste detalje tæller. Alt skal være i perfekt stand. Holdene finjusterer motorerne, og mekanikerne sikrer, at alt fungerer perfekt. Kørerne er spændte og klar til at give deres bedste. Spændingen stiger, og snart fyldes arenaerne med forventningsfulde tilskuere. Vi glæder os til en sæson fyldt med drama, spænding og uforglemmelige øjeblikke. Vi er klar. Er I?
Er I god i kanten? Ja. Godt fuld! Det er jo 24 år, sæsonen er endelig startet. Ja, der var jo en enkelt stævn i Brande, der blev afløst på grund af arealet stadigvæk var for våd. Det har jo regnet lidt den sidste halvår, må man sige. Ja. Så den første stævn, vi var til, det var i Visby, og det gik overraskende godt, da vi kom derned. Det gjorde så. Så selvom vi her i Midtjylland synes jo, at Brandestævne er det vigtigste, det er simpelthen aflyst og kommer ikke senere på sæsonen? Nej, altså der kommer jo den obligatoriske EU-cup dernede. Ja. Men DM, den er aflyst. Der er ikke så mange stævner i forhold til EU-cup og andre DM-stævner, så det er svært bare lige at trække en ny en ud af hatten. Så den bliver aflyst. Og det er noget af en bed for Brande? Ja, men hellere det end, at vi står imod at tække ned op. Så. Ja, ja. Så eller kommer der op, og det så bliver aflyst. Så det er jo fint nok. Det er sådan, det går jo. Vi ved jo alle sammen, hvor meget vand, der er kommet de sidste halvår. Så. Det har vi hørt lidt om, ja. Så. Og du har, kan man med roligt sige, haft en rimelig god succes? Ja, altså, vi må jo se, om det kan fortsætte jo. Men altså, vi fik en første plads til den første stævne, og det er... Jeg er lidt i tvivl om, det er den første plads, vi har fået. Vi har kun fået anden plads og tredje plads førhen, men jeg tror, det var den første. Så det var jo ret dejligt at komme dertil, kan man sige. Det var sgu sådan set... Der var... Det er jo det, der handler om, når man går og bygger på sådan en traktor. Jo, altså vi var lige heldige med at læse banen den dag, med lige at flytte lidt på en slæde og sådan, og I sparer lidt over gas fra start af, og så flasker det hele sig egentlig utroligt godt. Det koster også lidt over kobling, men det der ikke gør ved. Det er jo sådan, det er en gang imellem. Fordi at koblingen, den blev ikke bare varm, den blev rigtig varm. Ja, den var sgu lun. Og du har koblingfladerne liggende her. Ja, man kan se det. Og de burde være helt glatte og ja, de burde jo egentlig være lidt som det her ude, for, hvor fingrene de griber, så der. Men du kan jo se, hvordan det er blevet ruffel og skæv og ødelagt. Der er nogle kræfter, der har haft fat i det der. Det er det nemlig. Og du siger, at I var i konkurrence i Sønderjylland. Kører hele vejen hjem, og den er stadigvæk varm, da I kom hjem. Ja, den var så. Så der har været nogle grader derinde. Ja, men altså, du kunne ikke holde ved. Altså, det var håndlun. Så. Ja. Og mere end det. Man kan så heldigvis ikke se noget på koblingshuset, men... Nej, den er jo også lavet i aluminium. Så. Men man kan vel næsten risikere, at det blev deformeret og alt muligt? Nej, altså, så varmt blev det heller ikke. Så varmt blev det heller ikke. Altså, det er ikke... Man kan ikke holde ved det, det er helt sikkert. Men ja, det er... Vi fik et fix, og den er klar igen, men på ny mellemvægtsplader og sådan lidt. Og I justerer det helt anderledes den her gang? Spillerummet i koblingen er den samme som før, på millimeter. Så har vi lagt nogle flere skiver over fingre, så den kobler. Den klemmer lidt hårdere, når den kobler. Ja. Så det regner vi egentlig med, det er nok. Det er i hvert fald lidt af forventningen indtil videre. Det er altså lige rigtigt.
Der kommer koblingen så lidt med, i et hårdt ryg, end du så har været vant til. Ja, jeg vil ikke sige et hårdt ryg. Altså, det er jo stadigvæk bare en, efter du giver gas, sådan lidt mere glidende bevægelse, ikke også? Men den kommer bare længere nedefra, og så klemmer den hård, når den tager ved. Ja. Man kan tydeligt mærke det, da vi havde startet her den anden aften, at når du, hvad skal man sige, begynder at give gas, så kobler den meget tidligere. Men, ja. men jeg tror, det er fint. Det skal det jo være. Og risikoen ved det er så, at motoren ikke har moment til at trække det med? Nej, det vil jeg ikke sige. Risikoen er, at i stedet for at glide, så trækker den motoren ned ud fra enden. Altså den faktisk ikke kan rundt, men altså, det kan vi jo måske justere med lidt dæktryk og sænke træk lidt og sådan nogle ting. Så. Men I skiftede gearingen? Ja, vi skiftede baglysgearingen i vinters. Og kører stadigvæk på de samme dæk? Ja. Selvom du havde drømme om noget andet? Ja, dem har vi faktisk også fået, så dem dæk. Så de er på lager? Ja, de er på lager, ja. De skal så til Holland og skæres. Så. Og det er simpelthen, fordi den her specielle skæring, der er på dækket, at det... Nej, men altså, dem dæk, du, når man køber dem, så kommer de uden noget. De kommer som slik? Ja, det kan man sige. Altså helt glatte? Vi fik dem jo en uge før sæsonstart, eller sådan noget i den stil. Og der skal de skal jo afleveres i Holland og skære, så vi skal også lige have fundet ud af præcis, hvad vi vil have af mønster og sådan noget. Så til Jævkop, der skal vi rundt og lure lidt på, hvad de forskellige teams, de har gjort, og så må vi lave en eller anden ting derimellem, tror jeg. Så det bliver først noget, der kommer til at foregå til vinter? Ja, de bliver nok monteret til vinter. De skulle nok skære sig hen over sommer eller slut sommer eller sådan noget. Ja. Så kommer det en anden år, ham der skærer dæk, han nu, eller dem der skærer dæk, hvornår de har tid, jo. Og sådan et stævne, du så har været igennem her nu, hvor du laver et fuld pull for, ja, du kan ikke selv huske, hvornår du sidst har gjort det. Mm. Hvordan føles det lige? Ej, nu er det rart. Det er godt. Det er sådan sagt, som man siger det herude. Ja, det er præcis. Jamen altså, det er jo da skønt at komme dertil, men altså, vi sluttede sæsonen pisse godt sidste år, så ja. Det, jeg synes jo, at det bare gider at køre ordentligt og køre godt og sådan noget. Det er jo dejligt. Vi har jo kæmpet lidt med, kan man sige. Så. Der er lavet lidt justeringer hen ad vejen. Ja, jamen altså det var første gang, hvor der intet af vores transmission, der driller. Altså det til sidste år, de sidste to stævne, der var der sådan set ikke noget pjat med transmission, men der havde vi jo stadigvæk problem med, at gearkassen den tømte sig selv. Og der har vi lige lavet nogle små ændringer ind i at skifte nogle mellemlægsskiver og sådan noget med, og så vi fik nogle sporer i og sådan noget. Så nu der tømmer den faktisk helt rigtig sig selv på den måde længere. Den havde en tendens til at presse olie ind i skiftegaffelhus, hvor skiftegaffelen ligger og flytter aksler. Og det har han overhovedet gjort noget af den her gang. Så jeg tror faktisk, at vi begynder lige stille at have alle de der små pisse i tæerne børnsygdomme fjernet. Ja. Og det har da taget lidt tid. Så det er med at lige blive ved med at ændre lidt her og der. Og hvis du har vidst, det tog så lang tid? Ja, så har vi nok gjort det alligevel. Da du startede det her projekt? Ja, det er jo det samme med den første traktor. Jeg har nok ikke forventet, at det ville tage så lang tid at få motoren til at gøre, som den skulle. Men nej. Sådan det er jo. Og du har jo stadigvæk dine små overvejelser omkring karburator og indsprøjt. Ja, men det, jeg tror ikke, det bliver den her sæson. Nu har vi startet ret godt ud, så skal vi ikke slinge alt mor i valse. Nej. Det kunne jo være, det endte godt til sidste års sæson, jo. Ja, det er det. Så. Det kan jeg faktisk lige at høre. Ja, det kan du vel. Så. Ikke alt for mange bolde i luften på en gang. Nej.
nu er vi ved at have dem løst, så må vi jo, hvis vi, så kan vi jo måske starte næste sæson ud, eller tage en for sjov stævn, når vi er sådan, at vi har afkørt DM-serier, så måske tage ud og prøve der, eller et eller andet. Men indtil videre, så... Det kan være, at det går fuldstændig i kluder midt af sæsonen, og det hele springer i luften, så kan vi begynde at lege med det der jo. Men indtil videre, så tror jeg lige, vi holder os snor og stram, og så ser vi, hvad der sker. Og så går der alligevel lidt konkurrence i ham, Dennis Juhl, der. Ja, men altså, det gør det jo. Det gør det jo. Det er derfor, vi er der jo. Ja. Så. Det er ikke altid, du er lidt om det, men... Nej, men altså, det er jo ikke... Jo. Så. Bare det gider at køre og lave nogle gode træk, så er det jo fint. Så er det jo godt. Ja. Så er det jo sådan set... Og det er vel altså alle de her timer, du bor på værkstedet, udover at du synes, det er interessant, så er det det der kig, man får. Jamen, det er sgu ikke så meget på grund af, at man vinder. Det er jo bare, fordi det er fedt. Jo. Det er jo mega fedt at køre på sådan en maskine. Ja. Det er sgu ikke. Det er sgu lige, om man står et, nummer et eller nummer to, det er, eller nummer tre for den sags skyld. Ja, det siger det, du. Jamen, det er det. Det er ikke, altså, selvfølgelig har det også noget at sige, men det er ikke... Kun derfor, man gør det. Det bobler vel lige sådan lidt mere i maven. Selvfølgelig gør det. Når man tager sejrsgrænsen. Så det må være en af de der små plusser, der er ved, jo. Ja. Jamen, det startede egentlig med mandag aften, hvor vi skulle lige have nullet lidt ved bussen, have støvsuget og vasket, der ved, så ville den sgu ikke gå i gear. Så rodede lidt med en lidt rundt om, og så lige på, så kan den gå i gear, den gamle bus. Så tirsdag, der skulle vi så igen lige have rodet lidt med ind, og så kunne vi bare ikke få den til at gøre noget. Så rundt og nulle og rundt og prøve at finde ud af, hvad der var galt, så fandt vi så ud af, at det var sådan en ventil, en slangebrudsventil, der sad på bussen, der ikke ville lukke op. Men vi turde ikke rigtig sådan ret at begynde at flåte fra hinanden, fordi at, der var ligesom kun ja, den ene skud i børste her for at lave det. Vi havde jo ikke en stump til at ligge. Så fik vi en lille til at gøre, som den skulle. Der er tirsdag, så er der onsdag for at starte op og få læsset, og så kommer jeg afsted der torsdag morgen. Så allerede ved tarmen, der kobler den så ud. Så er lige ud og prøver at hive og trække lidt i noget i de der små stusser, der sidder over lufttanker, luft ud og oven og graverer. Så lige pludselig, så kunne den gå igen. Så nede ved varnet, så ville den sgu alligevel ikke længere. Og det viste så dengang, vi kom hjem og fik et skilt ad, da vi havde fået lavet lidt... Det kreative løsninger for at få den startet op og komme afsted, så fik vi den her ventilskilt, og så var der gået hul rundt en lille vindbånd. Det ved jeg ikke, om man kan se. Så da vi fik det løst, så kunne den køre igen. Men sådan er det jo ikke bare at køre traktortræk, men at køre traktortræk med en gammel bus. Ja, det er lidt op bakken en gang imellem, men det var da heldigvis en af de nemme operationer. Så. Og... Når du så konstaterer, at de her mellemlægsplader i koblingen er helt brændt af, hvad man vil næsten sige, de er. Mm. De er splittet. Hvad gør du så? Er det sådan nogle, du kan tage ned af hylden? Eller? Nej, vi kender selvfølgelig en masse teams, så der var et team, vi var lige heldige, de har et sæt til at ligge, hvad de kunne købe. Så. Ja. Det var dejligt. Ja. Så kan det hjælpe hinanden lidt på den måde. Så det er ellers ikke en standardvare, er det det? Ej, altså standardvare, det er jo nok sådan. Inden for travtræk, der er det jo en standardvare. Så altså, det er det, som ikke... Det er ikke noget, der kommer stammer fra en lastbil? Nej, det er simpelthen specielt produceret til traktortræk og ræs, og hvad de nu ellers bliver brugt i sådan nogle koblinger. Lidt efter, hvad man bruger dem til, så er det jo forskellige materialer. Og det er ikke noget, man kan dreje ned og bruge igen, eller... Nej, det er ikke alt, når det første er blevet skæv på grund af varme, så er det sgu ikke sådan lige at få rettet op igen. Når du så begynder at slive, så bliver det jo tyndere. Og hvis du ser jo det her, så er det jo det er noget ruffel, så der skal jo knæves noget af jo, på begge sider. Så. Ja. Og så det må være det, der kaldes en sliddel. Ja. Det, Så det er nogen, du måske skal til at have liggende på lager? Ja, vi skulle gerne have den til bare at køre, i stedet for det fisk der. Så. Ja. Det bliver spændende at se, hvor mange forsøg det kræver at få en til det. Men, potentielt, hvis de skal produceres for ny af, så er det vel noget, der kan tage lang tid at få fat på? Nej, det er sgu ikke så galt. Altså, der er jo leverandør af koblinger, f.eks. Eagle Clutch. Altså, hvis du bare bestiller dem der, så er de der vel. Jeg ved sgu ikke, hvor de kan sende det fra Finland af, men altså, det går jo ikke. Det kan ikke tage så lang tid.
og du kan også få laserskåren. Det er jo bare et stykke plade, der er laserskåren, så det er ikke. Det er jo bare et spørgsmål, om vi får fat i en rigtig plade. Hvad er der flere ting, du skal ordne ved traktoren inden den skal en weekend, den skal bare pusses, den er jeg klar. Vi har arbejdet både over bus og traktor lige siden vi kom hjem, så vi er sådan set ved at være i mål. Den skal bare lige tørres af og gøres pæn, så er den klar. Ja. Og så er det jo sådan, at når man er motornørder, som man godt kan kalde jer uden at fornærme nogen, så kan man ikke helt lade være med også at rode i andre ting. Nå. Og det er jo også begyndt at rode i en gammel tonsylinder. Ja, vi havde lige en ven, der sagde en til at stå, og vi havde ikke selv flere stumper til at stå, som vi kunne gå og arbejde på sammen med Pete. Så derfor går vi lige rode lidt i den der. Så. Og det er en? En gammel Allison Vitoller. Allison Vitoller? Ja. Som stammer fra amerikanske jagerfly fra 2. verdenskrig? Ja, lige præcis. Lige præcis. Så. Og det er. En motor, som har nogle udfordringer. Ja, den er vel lidt lettere brugt, kan man sige. Så. Og det er en ven, I hjælper? Ja, det er så. Det er. Men er det så noget, I får en skilling for? Nej, det er bare for at få tid til at gå nu. Det er. Og det er der helt nye toner i værkstedet, at de har brug for at få tiden til at gå. Ja, det er måske også så meget, jeg har sagt, at få tiden til at gå, men altså, det er jo også sådan, lige for at have lidt fornuftigt at lave. De har jo gået meget med at lave værksted hele vinteren, så jeg har ikke fået gjort stumper klar til sig selv. Og det kniver faktisk lidt med at have flere stumper til at, og, hvad skal man sige, til stjerner og arbejde på, hvor der er time i. Du er simpelthen ved at være i bund med at få lavet alt det? Ja, altså alt det gamle lort, vi har gået og købt igennem tiden, det har vi jo skilt af løbende og så fået lavet i stand. Og der er faktisk ikke mere, vi sådan kan lave i stand, uden det kommer til at koste en frygtelig masse penge i indkøb af småting. Ja. Så det er sådan lige sat lidt i brug. Altså på et eller andet tidspunkt, så skal vi jo nok have købt nogle flere motorer til at hugge op og lave om til stumper. Men lige nu, der ser vi det lidt overhen. Og hvad er det, I står og mangler? Jamen altså, hvad mangler vi? Vi mangler nok nogle gode rulleleje. Vi mangler nok centerdele af krumtopper. Dem har vi jo solgt alle de ringe af. Altså, der har vi jo utrolig meget gammel lort til at lægge. Og det er simpelthen bare videre. Så der er nogle ting, der skal købes ind. Så det er simpelthen relativt for ringe, det vi har til at lægge. Og der er noget af det, der er blevet solgt og sådan lidt. Men altså, vi har jo også så meget, så der er lavet stand, så det er helt uhyggeligt. Ja, så mangler du vel cylinder til alle de motorer? Nej, dem har vi masser af. Dem skal vi bare give os der arbejde på. Men at lave cylinder, det er altså meget tidstung. Ja. Det bliver først en gang, når vi falder godt og plads ned over gård, at vi går i gang med det. Ja. Vi har lavet 3 cylinder her i vinters. I kan se den her. Den er ny. Eller, ja. Den er ny. Ny lavt. Vi havde et topstykke, der blev utæt. Ventilsædet, vi tror. Vi kan ikke rigtig finde ud af, hvad det er, der er sket. Om det er en gammel skade fra dengang, at vi hæmlede motor tilbage i 15. Eller det er simpelthen, at den har været varm med motor til Europamesterskab. Men den cylinder, den er nylavet. Der har vi sat en ny ventilstyr i. Eller slået op. Hvis jeg nu kunne snakke. Der har vi bearbejdet ventilstyr, vi har bearbejdet udstykningsside, honede cylinder, og så har vi sandblæst og malet. Og det har vi gjort ved 3 cylinder, for at de har 2 ekstra til at stå. Og de 2 ekstra cylinder, nu er det jo håndlavet motor fra starten af. Man kan godt bare sætte en ny cylinder på, og så passer det. Ja, du skal selvfølgelig tjekke gaffestemplingen og sådan noget, for hvis den er lidt mindre i boring, eller ikke honet, eller slidt så meget som de andre, så kan du godt risikere, at stemplingen de glemmer hårdere. Så det skal du selvfølgelig tjekke, men det kan du godt. Ja. Så. Ja, altså, vi har både honet og hvad det nu ellers hedder, altså rundt cylinder og bordet ventilstyr, så kører rivalt igennem dem, så de passer slemme ventilstyr. Og hovedet cylinder, det vil sige, at de sliber dem indvendigt? Ja, lige præcis. Så de bliver helt glatte? Mm. Ja, lige præcis. Lige præcis. Så. Men det er en lidt anden proces, end at bore den op? Jo, det er det. Det er det. Jo, altså den, altså vi har jo en, ja, en, en,
en tvangshoner, altså en du kan klemme med, og så har vi en kuglehoner, vi kan køre over med, hvis det bare lige skal rises op. Fordi en cylindervæg kan jo relativt egentlig godt blive for glat, så der har vi en kuglehoner til ligesom lige at køre ned og friske spor op i cylinderen. Og så har vi den her tvangshoner, der er til, hvis det er sådan, at den er, hvad skal man sige, trængt til at gå sleven, så den bliver lige, og få kørt, hvis der er lidt små rust eller et eller andet, for det kører kort af vej. Så der er mange af dem cylinder, vi har til at ligge, der er lidt tæret i væggen, så er det godt nok lige at køre sådan en der kan klemme igennem. Ja. Og så styrer det simpelthen på stempelringene? Ja, den kan du bare slive gap på. Ja. Altså, hvis det er, så du har en stempelring, så kan du bare slive det gap, der er, sådan at den passer. Så på den måde behøver cylinderne ikke at være fuldstændig samme størrelse? Nej, lige præcis. Nej. Altså, de er nu ret ens. Der er ikke så meget pjat der. Og hvor mange timer brugte du så på sådan en cylinder der igen? Det har jeg brugt mange timer på. Det er... Altså, jeg vil tro, at de tager i snit, fra du begynder til, at du er færdig. Hvis du bare tager en, så tager den nok 25 timer, hvis det kan gøre. Det kan jeg nok heller ikke gøre per stykke. Ja, der er mange overvejelser, der skal gøres, når man bygger en helt ny traktor. Kanal Vest kommer tilbage og følger Team Oil Addicted i deres arbejde med de nye traktorer.